Hej sammen og velkommen til. I dag så skal vi lave en waterbottle flip video med Christian. Ja, og lad os bare komme i gang. Gør sådan der, hvis den lige kan. Hvis I kan se det der, så ser I den landet. Fuck, hvor sygt. Oh, Første forsøg, man. Den er sådan lige på kanten. Det her, det er ikke noget, hvor vi lander den, men vi skal prøve at gøre sådan, hvor den flyver her. Og så lander den der. Jeg har endda prøvet det før, så ja, lad os lige se. Nam nam. Står bare stille. Spiser det lige. Jeg har holdt den lige forkert. Det landte den der! Ej! Så I var tæt på den der, var. Ej, det er umuligt. Det kan jeg engang prøve. Ej, det er faktisk andet forsøg. Nej! Den lande faktisk! Ja! Prøv at se. Hvor er det? Jeg ved sgu ikke, om I kan se den, men... ja, den lande sådan lidt skrå. Jeg vil gerne sige tak, fordi I så med. Husk at smide et like på den her video, hvis I godt kunne lide den her waterbottle-video. Og så husk at skrive nogle kommentarer dernede, for at jeg laver en Q&A. Hvis I gerne vil have mig til det. Og så ses I bare. Og så hopper I bare væk helt. Alt væk her. Hej. Det var faktisk et besøg. Yeah.